Hej, jeg hedder Chris, og i dag vil jeg vise, hvordan man lige kan lave sådan nogle grydeskærer. Ganske almindelige svar, det vil jeg lige give dem en gang maling. Det er hurtigt, og det pynter rigtig meget ud i køkkenet. Jeg har en grydeske og masking tape og maling, og her vælger jeg Deco Mat fra Marabu. De er i mange lækre farver, og de har en god dækevne. Så jeg sætter simpelthen bare masking tapen på, hvor jeg nu vil have den. Jeg skal gå til kanten. Og så er jeg klar til at male. Så skal den faktisk bare tørre. Og så kan vi pille tapen af. Tak fordi I brugte tid på alt i Hobby TV. Og jeg glæder mig til at se jer igen. Og indtil da, så kan I gå ind på altihobby.dk og finde flere gode idéer og se, hvor I kan købe produkterne.